smart jakke fra Max i Ruskensluk, og med ulamspels, kunstpels indeni. 1200 kroner koster den, og fås kun i mildeste farve sort. Så har hun et par smarte kålede bukser på fra Tobis til 800 kroner. Og så har Gudmund en af de flotte nye bluser fra Skovhusfag. Der er nogle gode farver på her i efteråret. Den mindste koster 600 kroner. Ja, og halsen er det connection, den låse med forskellige ting. En gummikæde, eller en perlekæde, eller stenkæder, man kan bruge meget forskelligt, fordi man kan selv samle sin egen kæde. Den kæde, som Gudrun har på, den koster 2.995. Armbånd er fra Hans Siler og Story, og det er også en ny spændende farve, som jo faktisk passer fantastisk til blusen, og den koster 495 kroner. Uret er fra Seiko, og det er et ur, der soler, der går med af sollyset. Så der skal ikke batterier og forskellige. Det koster 2.395 kroner.